Det er stor nok til, at de aldrig kommer til at få tømt det. 130 liter kan I ikke drikke. Hvis I gør det, så dør I desværre, så det vil være lidt ned. Nej, jeg skal bare huske at kaste op i det første. Ja, det er rigtigt. Men ellers så udvander I jer selv og salg, så dør I. Det er ikke sjovt. Jeg synes bare, I skal gå overleve. Okay, så skal man bruge den her. Hvad spiste jeg lige før, mand? Jeg har slet ikke lyst til æble lige nu. Ej, det var jo lige kæmpe sagt lige. Karoline har så ikke lyst til æble. 3, 2, 1, go! Ja. Ej, det så rigtig ud. Okay, det er klart. Så kan jeg ikke få det. Okay, man skal bare i stillen. Okay. Jeg har med hele ansigtet. Hey, det kan være en fordel at få mast et æble ned af et hjørne eller sådan noget. Eller hvis man klemmer ned i bunden, så kan man også tage det. I så fald så vil jeg anbefale jer måske at smide t-shirten også. Eller smide. Eller tage regnjakke på. Jeg overvejer det faktisk lidt. Der er nogen, der skal spise det der æble. Det må I gerne spise af. Og så... De andre må også gerne spise det der. Godt. Sådan der! Hvad var det for det? Det er det der, tror jeg. Det er det der. Er det det der? Nej, okay. Gør den ikke noget sådan her? Så bliver det lige noget helt andet. Nej. Okay, jeg tror, jeg gør det som fint. Nej. Du må gerne lægge det op igen. Så bliver det også lige vasket. Det var helt hårdt. Okay. Det er bare med at gå til den, piger. Ja, men det var lidt svært at komme til. Ja, okay, jeg går til den. Ej, altså. Det er svært. Ej, hvor er det sygt. Vi har snart spist et æble. Der er altså bonuspoint, hvis man spiser hele æblet. Ej, det er mega godt, det der. Det er rimelig vildt. Ja. Ja, jeg tror også, hvis du hedder et helt æble, hvis det Ja. er helt lortet, så er der bonus. Ja, der er bonuspoint, hvis man spiser hele æblet. Det er noget snyd. Nej, Nej, hvad laver du? Han har taget det op med munden. Ja, det har jeg. Vil du stadig have det? Hvad ned i? Du ser stadig af det. Okay, jeg overvejer Se, hvor meget vand der er. Det er jo vasket med det samme. okay. Okay. Ej, har du spist det hele? Bil, du må ikke flytte ud. Hvis du spiser det hele, er det bonuspoint. Nå, jeg bare tager det hele. Ikke noget med at blive kvalt. Bid nu. Der er ikke nogen muskler. Ej, jeg får de hoveder ikke. De får 10 point, hvis man spiser hele æblet. Jeg har lige spist, hvad hedder det? Ja, det er ikke så meget af det der æble. Nej, jeg kan ikke komme ned for fanden. Ja, du kan. Det her det udviklede sig til noget andet, end jeg havde regnet med, da jeg slog det. Nu skal jeg fat i stille. Kom så, piger. Jeg vil gerne have det derovre. Drengene, de er foran. Vi skal altså også spise en æble på et tidspunkt. Hjælp Pil med at spise det der æble. Kan vi ikke bare spise det sammen, måske? Jo, Men det er det må bare jeg godt. hele hovedet. Ej, det skal have gør spist jeg af ikke. det. Så hele er stikket, eller hvad det er. Jeg spiste mad så. Nej, I skal spise et hver. Ej, det kan jeg ikke. I må gerne hjælpe pigerne, men de skal spise i hvert fald halvdelen af æblet. Jeg har taget noget flid af det her. Det synes jeg faktisk, jeg har med mine her. Ja, du er godt i gang. Så Det er det her. du bare fortsætte. Det er det her. Jeg bare kommer til at spise hele æblet. Jeg kan godt afsløre, det er sådan her, jeg ikke normalt spiser æbler. Du sidder bare fint af vasken derhjemme. Det er guld værd. Det er guld værd. Nej, jeg vil. Jeg får ikke dø. Det er det, jeg synes, det stykke er mit. Det er ikke. Der er ikke meget tilbage. Ej,
er svært at dreje det, mand. Kom så, Karoline. Man kan ikke synge. Væsen. Nej, jeg vil ikke få det. Du skal dykke hurtigt. Der er spist et helt æble. Nej, det var Pils. Dit er dit. Det er dit. Det må være mit, tror jeg. Jeg kan ikke fange det her. Pil, du er færdig, eller hvad? Ja. Jeg tror, du skal hjælpe Eva med at komme i gang. Nej, jeg kan ikke det her. Du tager bare fat i sit hoved. Nå, men må man godt spise andres æbler? Ja, du må gerne spise. Der skal bare være taget en bid af. Fordi I laver sådan nogle bølger, så det er ret svært. Hvad for en æble er dit? Jeg har ikke startet. Jeg har ikke startet. Eva, du må vælge et æble, så sådan helt hjælpe dig. Du skal tage nogle bidder af det her æble først. Er det ikke mit æble, det der? Hallo, du kan ikke få en bid, uden at du masser hovedet ned i. Der er ikke noget. Det er mit. Hej. Nej, jeg kan Hvis I er vildt gode til at lave vakuum med munden, så kan I godt gøre det uden at døbe hovedet ned i. Nå, okay. bare skubbe Kom så, Christoffer, spis dit æble. Ja. Okay. De har spist. Ej. Det er bare op. Det er minuspoint. Det er madspild. Hvad skal det her æble smide tilbage? Madspild, det giver minuspoint. Er der ikke sådan en hane? Det, jo, det er. Nej, det er en bid røg. Sådan, så kommer Det var ikke særlig nice. Det var ikke særlig nice. Okay, Emma.